30 år, kontorassistent, køkkenmulighed. Moden kvinde søger selskab til regnværsaftener, lange gåture og hyggelige stunder. Er du også træt af singellivet og de ensomme aftener, er du måske manden for mig. Jeg er frisk og frejdig, har let til latter, og så er jeg god imod dyr. Mød mig med en rød rose, måske kan vi dele livet. Erik? Nå, ja. Jo. Nå, er du sulten? Så kigger jeg bare lige. Det er det, jeg med avocado, det lyder lækkert, hva? Nå, ja. Laver sudoku? Ja. Ja, det gør jeg. Hver dag i toget, den lette i Metro Express.